Ja, hej. Mit navn er Niklas. I dag der skal vi spille lidt GTA 5. Og som sagt, ja, jeg har på det tid efter mig, og ja, der er sgu en bil der. Og jeg har klaret hele spillet, så ja. Der kommer ikke sådan nogle episoder, det er bare sådan, ja, en gang imellem, jeg bare spille lidt frit. Og ja, så vil jeg vise, hvor jeg spiller lidt online jo. Så ja, vi kører bare derudad. Men altså, jeg har slettet sådan nogle af mine andre videoer, fordi jeg filmer på min telefon. Og ja, den er lige ikke så god til at filme med. Og det er en iPhone 4S i hvid. Så ja, det er sådan set det. Så jeg skal bare ikke politi væk fra mig. Så burde det skulle gå. Og jeg gider ikke at tage nogen motorcykel, fordi så dør jeg sgu. Og i online, der har jeg faktisk haft det der hus derinde. Så ja. Så, der dør jeg. Sådan er det jo bare jo. Og som sagt, det kan godt være, at nogle af de her videoer her, de bliver korte, men ja, det må vi jo lære at leve med. Og det er en Xbox 360, jeg spiller på. Og så undskyld, hvis grafikken den bliver rigtig dårligt. Det gør lige mig, hvis jeg ikke får likes, men det er bare, det er dårligt. Altså, jeg ønsker mig et GoPro, og jeg spår op til det. Så ja, det er sådan set bare det. Altså, jeg gider ikke lige at switch til online lige nu, fordi så ødelægger hele den her episode. Når det bliver andre spil, der spiller, det kan godt være, at jeg dør i nogle af dem, fordi altså, jeg har mange spil, men der er bare nogle af dem, jeg ikke er særlig god til. Altså, jeg har gennemført de fleste, eller halvdelen af nogle af dem. Altså, for som sagt, Alien vs Predator, det er sådan okay god til, men jeg dør.